Hej alle sammen igen. Og de store huller der. Ja. Det var sådan jeg kunne huske huset så ud deroppe foran. Det kan godt være de to vinduer ikke var der. Men det er lige. Hvad? Vi kører lige ud til Andreas med noget tøj. Han sover ude på kælderen. Ja. Er det godt? Ja. Du vil ikke med eller? Nej. Nej. Vi ses om lidt. Ja. Det var bare min mor der kom. Hun skulle bare sige at hun skulle med noget tøj til min lillebror. Og ja. Det var bare sådan det hun sagde. Fordi min lillebror sover med en af mine venner. Så jeg tid til at lave video i dag. Så jeg lægger lige 2 lys. Så det er min lillebrors skyld, hvis jeg næsten ikke lægger nogle flere videoer. Så jeg vil lave noget med min seng. Ja, det ved jeg. Jeg vil lave det som jeg ved ikke om det er sådan. Ja. Det er bare min mor. Nu skal jeg lige stadig gå. Topsikret seng. Sådan. Det var bare sådan lidt forstyr i. Ja. Jeg håber ikke det gjorde noget, men nu er jeg i hvert fald helt alene hjemme. Ja. Jeg har ikke så meget at lave. Nu kan vi i hvert fald mine lidt. For der er jo ingen zombier med, så det er fandme dejligt. Meget jern fik jeg 2. Dejligt, at jeg ikke døde. Luk. Jeg behøver ikke den der dør, men altså, det har jeg bare. Og jeg kan ikke huske, hvorfor jeg lavede det der hul. Og så går vi ned og miner. Så går vi ned og miner noget mere jern. Så vi kan få en jernrustning. Hold kæft. Jeg har fandme ikke zombier til. Så det burde sgu ikke at sige den lyd mere. Ja, jeg er lidt hæs i dag, men altså nu er der ingen zombier til at kunne dræbe mig. Altså, undskyld, hvis jeg spiller hvis det gør noget, jeg spiller peaceful. Undskyld, hvis det gør noget, jeg spiller peaceful. Det er fordi, når jeg spiller sådan, så er jeg ikke for at spille survival, så er det bare for at spille sådan, for at få det sjovt, altså. Ikke bare for at fucking dø af zombier hele tiden. For jeg er ikke så pro til at dræbe zombier. Eller creepers eller sådan noget. Er der virkelig mere jern i den her mine? Kold overalt, men ingen jern. Altså, det er sgu da sindssygt, det her. Jeg hader det. Kul? Ja. Jern. Den må du lidt længere ud på landet med. Har jeg gået den der vej før? Det ved jeg ikke. Burde jeg heller ikke vide. Kan jeg komme tæt på noget vand? Jern! Yes! Okay, undskyld hvis I ikke kan se noget, men det gør jeg lige noget. Ja. Jeg var lige nogle fakler. Sådan. Okay, sådan. Barn. Knus barn. I lige med barn. Så har vi lidt fakler. Ja, så har vi fakler til et år. Hvor jeg har fået alle de musik. Nå jo, jeg fandt en dungeon. Der er mere jern. Jeg vil i hvert fald sætte et fakler rundt, så jeg kan se, om der er jern. Den her episode bliver nok sådan bare sådan min hoved, hvor jeg miner. Hvor har jeg ikke været?
Her er det sikkert. Det var det her, vi er kommet fra. Where do you come from? I come from Denmark. Danmark er et lorteland. Ja, måske i jeres land, men i vores land er det berømt. Eller er det bare fordi vi bor i Danmark? Jeg skal måske ned til bedre mine. Lad os hakke længere ned. Mohaha. Se en bedre mine. Jeg kan ikke finde op igen. Na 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 na. Hakke en blok sang. Hakke en blok sang. Åh nej, vand. Åh nej. Jeg tror der ikke kommer lava. Hvis jeg finder diamant i går, så fucking flipper jeg ud, for jeg har ingen jern til at hakke. Så skal jeg op og stege noget jern først. Det må være fandme skidt. Det er fandme skidt sådan noget. Jeg kender alle sikkert. Når man finder diamanter, så har man ingen jernhak på sig. Ja da! Den kommer jeg op igen. Kan man godt det? Ikke mindst, den står der. Så sætter man bare lige en fakkel til. Fuck dig! Der. Random. Ja, random set. Ah! Vent. Vent lige 20 sekunder. Hvor er det? Hvor er hende? Er der lys dernede? Nej, det var jord. Den tror jeg, der er lava. Jern! Men hvordan kan det der lava til? Det bedste plan, du har fået, Lukas. Bare ikke dø. Alt andet. Nu må du sådan set gerne. Jeg skal bare kæmpe sig op og lukke det der hul. Ja. Jeg var boss. Kan jeg ramme? Nej. Ej, det er fandme irriterende. Ja. Nej. Er det jo? Yes. Jeg gjorde det. Jeg fik slukket for lavaen. Dø lava. Der er en masse jern her. Ja, det blev en god episode, mand. Cold time. Nej! Så er jeg næsten ikke med at hakke. Nu har jeg hakket det sidste jern. Så jeg skal bare ikke lave en ny en. Fuck, der er mørkt. Ja, nu kan jeg se noget. Nå, vi har lige det der stykke jern. Og så siger morgen. Husk at kommentere, like og subscribe. Så ses vi igen næste gang. Morgen.